Så venter vi på færgen. Vi har noget lidt, så skal vi have bord. Der er lige et krigsskib. Nej, undskyld. Jeg fik noget. Så er vi ombord. Så er vi kommet til Sverige. Villa. Jeg har lige holdt bilen. Og det er mega varmt. Og mega varmt, siger Sejr. Så er vi herinde, hvor Nord, hun kunne huske, at der har været noget lille lys i toppen af husen. Så er der mad på McDonald's. Det er french fries. French fries. Ketchup med french fries. Så valgte jeg for en god en her. Så er vi på vej hjem fra Sverige. Det har været TikTok-video af Nord med guldmaske. Hvad koster den? Hvad koster den? Jeg ved ikke, så er jeg.